Så vil vi gerne have vores kat til at bevæge sig rundt i et labyrint, så vi skal lave en labyrint. Der går vi ind på baggrunden her, og vælger ikke lige nogen af dem her. Vi går faktisk ind og tegner ind på vores baggrund, og kigger på baggrunden, og se, at baggrunden den er helt blank, der er ingenting på det. Men vi tegner lige en labyrint. Vi bruger de her lige streger her, vælger her, fra den ene side her, fører dem lige over her. Og det samme vælger jeg modsat, fører dem lige tilbage her. Jeg har valgt at bruge sorte streger. Det er smart, at man bruger en farve streger, hvis man vil lave labyrinten. Vælger lige tilbage igen. Og vælger her. Så vil jeg lige lidt længere. Sådan her. Og så sætter vi den lidt ned her. Der var lige en lidt større forhindring nede i bunden her. Lidt op her. Så er der hurtigt lavet. Man behøver jo ikke lave labyrint sådan her altid. Men nu går jeg lige her på den første tur. Og lidt mere op her. Så er den lige ved at være der. Og kører lidt ned her. Og den sidste. Sådan her. Jeps. Så har vi fået lavet vores labyrint. Den kalder jeg så i stedet for baggrund 1. Så når det nu er et labyrintspil, så kalder jeg den level 1. Level 1. Men når vi nu er ved at lave baggrund, så kan vi lige så godt lave level 2. Så vi går op og trykker tegn i baggrund. Så tegner vi en ny baggrund. Og den her baggrund, ja, laver jeg lidt ligesom den modsatte. Vi sætter bare nogle lange streger lidt anderledes. Sætter dem her. Og op her. Og ned igen. Man kan også bare gå ind og bruge noget, der hedder Maze Generator. Så laver den automatisk en maze som et billede, så skal man bare selv lægge den. Men her, der har vi level 2. Sådan. Den skal vi selvfølgelig kalde level 2. Så har vi level 2 klar. Og hvis vi starter vores lille kat, så starter den jo stadig op i hjørnet her. Og vi kan se at katten, den kan løbe rundt her, men den kan også løbe igennem alle tingene her. Så der er jo ikke rigtig noget svært ved den her labyrint endnu. Så det vi egentlig gør, det er at vi lige skal gå ind på vores lille kat. Som er her. Gå ind på den her script. Så skal vi selvfølgelig ændre nogle ting for vores kat. Vi kan jo starte med at ændre noget med, at når vi starter spillet, for eksempel, så skal vi altid starte i level 1. Jamen, så må vi jo ind og kigge under nu skal vi prøve at se, under hændelser, og nu kan vi så, vi skal starte med at få vores kat til at ikke kan gå igennem stregerne. Så går vi ind under styring, og bruger ind de her VSUP-blokke. Den sætter vi ind under den der, vi har lavet som næste kostyme. Fordi nu har vi jo, at hvis vi går op, så skal den gå 5 op og skifte til næste kostyme. Men så laver jeg lige sådan en registrering her. Nu skal jeg prøve at se med berøring med farven her. Hvis man berører, så trykker man på farven her, og så vælger man et sted, hvor der er sort. Og på det sort, så hvis vi rører sort, så hvis vi vælger at sige bevægelse, og så vælger vi at gå lige præcis modsat, så ændrer y med -5. Så betyder det, at når vi rammer noget sort, jamen så går vi jo 5 frem, 5 tilbage, det vil sige, at vi bliver stående samme sted, så vi kan ikke gå igennem noget, der er sort. Det skal vi lige have sat ind for de andre også. Vi kan selvfølgelig bruge den her igen, vi kunne før. Kopiere. Så sætte den ind under næste kostyme.
eller vi kan skrive bare blokken en gang til. Vi kan også kopiere den igen. Sætte den under næste kostyme. Så skal vi bare lige have ændret nogle ting. Den her skal vi selvfølgelig have ændret, som hedder plus. Så det hele tiden er modsat af det, der står heroppe. Den her nede, der kan vi se, nu er det x-aksen, jeg arbejder med. Her står y. Så den her holder lige musen inden. Smider vi den ud her. Så går vi op og ændrer bevægelse. Nu er det selvfølgelig x-aksen, vi skal ændre. Så den her. Og så sætter vi den til at -5. Og den sidste hernede er højreklik lige på den der igen. Kopier. Sætter den ind hernede under næste kostyme. Og den skal selvfølgelig så hedde 5. Så hvis vi starter det her, så skulle den gerne kunne løbe her. Men vi kan altså ikke løbe igennem noget som helst der. Så ingenting løber igennem. Men vi har stadig en level 1 og level 2. Vi kan ikke komme til level 2 endnu. Men det skal vi nok lige få ordnet lige om lidt. Så nu har vi en kat, som kan løbe rundt. Og den starter op i hjørnet hele tiden. Så det var anden del.